Hej YouTube, i dag skal vi spille lidt Freakerville, eller hvad det hedder. Så gå ind på lidt Prison. Hvad fanden var det, jeg gik ind på? Nå, det var Prison. Nu er der Lex. Og vi har fået 2 pile og en mand. Vi dræbte ham. Han var 5 år svær at dræbe. Så. Han dræbte os også 5 gange, var det ikke det? Jo. Ej, det var 2 gange. Så dræbte vi ham 3 gange. Og så dræbte han også 2 gange mere, og så dræbte vi ham 5 gange. I træk. Det var ret utroligt, hvad det gav. Jo. Yes, yes. Og senere så skal Kalle lave en Det er video. Ja. Og det bliver survival. Ham hader jeg. Og jeg dræber dig. Og nu Fuck, jeg hader ham der, mand. jeg håber, at det bliver noget survival. Kold. Jeg vil have kold. Og Kalle han sidder og visker. Ej, jeg sidder faktisk og stejler. Nå. Ikke længere. Og husk at hjælpe os godt på vej med Kaspers kanal her. Fordi han vil rigtig gerne være en god YouTuber. Og hvis han får 1000 subs, så vil han æde 1 kilo bacon. Nej, jeg hedder 4. 4 kilo bacon? Ja. Så skal I fandme huske at like ham da, og abonnere. Det vil jeg skrættende se. Det bliver godt med tyk af det, Kalle. Jeg bliver ligesom Brian fra Danmark. Hvor mange spiser den? Han spiste ikke bacon, det var kun gæst. Og ham der stod i bådgårds. Hvad er det med ham? Han har også spist 1 kilo. Jeg kan spise 2 kilo bacon. Nej, han spiste 1. Og vi har også ret mange penge inde på det her prison. Vi skal spare op til 50.000, og vi har kun 1.704. Så er vi ikke engang halvvejs. Nej, det kommer til at tage virkelig lang tid. Jeg kører op på min motorcykel, som jeg købte en GTA for 15.000 kroner. Hold lige din kæft med GTA. Vi spiller Minecraft nu, Kalle. Okay, det gør jeg ikke. Nogle gange kan Kalle godt være lidt irriterende. Nogle gange. Vi skal lige skrive noget sjovt. Sig hej til YouTube igen. Sig hej til YouTube. Hej Twitch. Er han dum eller hvad? Ja. Hej. Om der. Der er godt nok mange, der er gode til at få hej, Jacob. Ja, han skrev med A. Hej. Er der en hej? Ja. Se. Der er hej attack her. Der er hej læk. Ja. Kalle, jeg har en god nyhed. Hvad er det? Jeg er blevet en Real Madrid-fan. Sådan, ja. Og skriv noget i kommentarerne, hvis I er Real Madrid-fans. De er bare det bedste. Og der er fra min klasse, han er lige fløjet til Barcelona her klokken 8 i nat. Så. Han flyttede til Barcelona. To. Og det har han glædet sig til i snart 3 måneder. Han er jo ikke flyttet der til. Nej. Han er på ferie, Ja. Og man kan kun få øl og sodavand. Der er ikke noget vand dernede. Så han har taget sådan 3 køletasker vand med dernede. Det kan jeg så også godt forstå. Ja. Og sådan, Og undskyld, hvis vi snakker meget. det er vi gode til. Ja. Sådan gør vi også i skolen. Ikke mig. Jeg gør. Jeg
Er det ikke Benny Wundy deroppe? Hvis han tager det der iron, så smadrer jeg ham. Hej, gøy. Og jeg tager hans. Det går så ikke nå. Og skrid i fag. Kom. Jeg skal spille. Ej, jeg hader ham der, mand. Så, Han er jo mega irriterende. altså, vi har også fået købt lidt, vi har købt, hey Jacob, prøv at se her. Flergården. Ja. Og så har vi selvfølgelig været for... Jeg laver YouTube-kælde, så. Nå. Nogle gange så har jeg bare lyst til at smadre kælde. Men det ved han ikke, han ikke kan. Det ved jeg i hvert fald ikke. Er du sikker? Ja. Er det, går jord for mange penge? Ja. Og for... Sådan. Et kort, tror jeg. Et K. Fuck, jeg skal have hakket meget jord så. Så er det restartet. Skal have en masse iron. Jeg elsker iron og kul. Vi skal bare have 20 iron. Og 40 kul. Så går vi op. Det kommer til at tage lidt 10 at få 20 iron. Og 40 kul. Kul det er lidt nemmere at få en iron. Så. Og husk også at kigge på min kanal. Der laver jeg fodboldvideoer, og jeg har også lavet en video med, hvor jeg laver frugtsalat. Det smager fandme godt. Jeg laver bare ikke noget, jeg spiste. Det er lidt synd for jer. Så syder jeg mod jer. Okay. Det er som siger det sådan her. Falin. Fordi min gamle musikbånd, den er ikke så god. Jeg har lige skiftet den ud med min far. Og skriv ned i kommentarerne, hvem I synes, der skal vinde Champions League. Jeg synes, det er Real Madrid, selvfølgelig. Alle, det er ikke sådan, man siger det. Det er sådan her. Hala Madrid! Heller Madrid. Real Madrid. Og dengang jeg var Barca-fan, der sagde jeg hele tiden røv Madrid. Og røv Ronaldo. Ja. Og Sale, ligesom Sale. Han er kraftedeme god, ham der bil der. Og hvis han havde en YouTube-kanal, så havde jeg abonneret ham. Men lad os tale lidt om Minecraft. I stedet for om alle mulige andre ting. Det er upassende kalde. Og tale om andre ting, der man spiller. Jeg er lige i gang med noget. Ja. Det er jo... Yes. Jeg tror sgu ikke lige, vi kan nå at hakke. Vi fik 14 iron og 30 kul, det er fint nok. Eller vi skal have 15 iron. Skal vi ikke kalde. Så kan vi også lige få 15, så vi fik halvdelen af hver. Ja. Og vi skal sælge en masse. Vi skal have en masse money jo. Jeg er lavet. Skal jeg starte? Nej, det er lige mig. Jeg spørger lige lidt. Eller skal jeg starte den her hjerte? Eller når ham næste der er journal, skal jeg så starte? Okay, det er lige mig. Journal 2 mere måske. Lad os putte hjem af. Nå ja. Ej.
kan ikke spurte. Jeg har mistet alt for meget mad. Jeg kan nok ikke engang komme derover. Jeg er nok død. Jeg hader dem der vagter der. Men de må ikke dræbe dig, kun hvis de ser dig med noget, der er ulovligt. Jeg har da ikke noget ulovligt på mig. Nej. Er pile ikke ulovlige? Nej. Så lad være med at vise dem, hvis de nu er. De har sgu da selv Iron Sværd. Ja, men det er jo på grund, det er sådan, de kan dræbe dig med en hug. Hvis jeg var vagt, så ville jeg bare dræbe alle med det samme. Så lad os sælge det. Dut. Så lad os gå over og sælge de andre ting. Nu har købt noget mad. Ja, måske. Det var herude. Jeg ser en stol lige foran. Og yes. Så vi ses YouTube. Kan I lide, hvordan er det nu, man slukker? Altså, jeg er ikke lige så klog.